Hej, jeg hedder Maria Kram Poulsgaard, og jeg kunne godt tænke mig at invitere dig til en workshop i Skibby. Vi skal arbejde med værdier, og det er jo noget, som vi alle sammen ligesom har en eller anden holdning til. Men nogle gange så kan de bare blive sådan lidt for diffus i forhold til, hvad det er, der er allervigtigst for os som menneske. Så derfor kunne jeg godt tænke mig at bruge en dag på at ligesom dykke ned i det og finde ud af, hvad er det så lige, der er allervigtigst for dig. Og hvordan er det, at du kan blive klogere på, hvad det er, du skal gøre for nogle tiltag i dit liv, for at komme tættere på de værdier, som du har. Og måden, det kommer til at foregå på, det er, at der vil være 3 andre mennesker end dig hele dagen, hvor det er, at de er observatører i den time, hvor det er, du er på. Ligeledes er du observatør, når det er deres tur, der er på. Det her, det kaldes for en narrativ tilgang, som handler meget om, hvad er det for en historie, vi går og fortæller som menneske. Og hvordan kan jeg ligesom sådan være medskaber af den historie, som jeg går og fortæller omkring mit eget liv. Hvordan kan jeg dreje denne her historie, eller de ting, som jeg tror omkring mig selv, på en måde, sådan så at det giver allerbedst mening for mig. Og når det er, man som menneske hører andre mennesker, der fortæller, hvad er det, jeg har hørt dig sige, så gør det noget ved en. Så det bliver en del af den proces, der vil være, når det er, at du bliver interviewet, så bliver du bedt om at dreje dig et øjeblik, hvorpå at de andre, som er deltagende, vil sige, hvad det er, de har hørt dig sige. Og det har sådan en eller anden stærk karakter, når det er, man hører andre mennesker fortælle, hvad det er, at de har hørt. Så jeg håber rigtig meget, at du har lyst til at deltage og er nysgerrig på, hvad er det, at jeg kan få ud af det her. Altså dig. Og så håber jeg på, at når du går derfra, så vil du tage noget med dig, som du vil kunne bruge. Fordi det at granske og være lidt nysgerrig på sig selv, på en eller anden måde, kan give os en større indblik i, hvem vi er som mennesker, og hvad det er, der er vigtigt for os. Den eneste ting, der ligesom er, det er, at jeg vil bede dig om, at du skal udfylde nogle spørgsmål, efter vi er færdige, sådan så jeg kan blive klogere på, hvad har egentlig virket for dig, sådan så jeg fremover kan lave en workshop, som er endnu bedre. Men det her er et pilotprojekt, og derfor er det gratis, og jeg håber rigtig meget, du har lyst til at deltage.